velkommen ind i vores malerisamling. Det er Jens Erik Carl Rasmussens samling, som jeg kan sige er den største, der findes overhovedet. Og den samling her, den viser ham både som en maler, der er forankret i det lokale, og så også som marinemaler i al almindelighed, og dernæst også som grønlandsmaler. Det er det, han er kendt for, marinemalerier og grønlandsmalerier. Han blev født i august 1841 i Ærskøbing. Han var den ældste af 13 børn, der kom efterhånden 13 børn, hos sine forældre derude, og der var ikke meget at gøre med, og han blev meget hurtigt sendt i hosekrammerlærer, da han var konfirmeret. Og han kom i hosekrammerlærer i København, og det interesserede ham ikke et klap, men til gengæld så var der jo altså interessen for tegning. Og der kom nogle folk, som opdagede, at den her dreng han havde et talent, og de sørgede for, at han fik noget privatundervisning, og han kom senere hen ind på akademiet på friplads og gennemførte uddannelsen der. Og kort efter, at han var blevet færdig på akademiet, og det blev han sådan omkring 1865, så fik han stipendium dels til indenlandske rejser, og også til en udenlandsk rejse ned igennem Europa, men inden da, der var han også en tur på Grønland. Det år, hvor han tog til Grønland i 1870-71, der fik han også færdiggjort det her maleri, og det viser en jagt, at han har fået rigtighedshaveri. Og som man kan se, så er besætningen de er ved at få det hele hugget over, sådan så at de ikke skal risikere, at den her mast og sejler og så videre, at det skal komme til at være her. Det gør situationen endnu farligere, end den allerede er. Det, der er interessant ved Carl Rasmussens malerier, mange gange, når vi følger dem fra skitse til færdigt maleri, det er, at vi kan se, at han forholder sig mange gange til billederne, som om, at han er iagttageren af en situation, men når han når frem til sit færdige billede, så har han nærmest inddraget sin beskuer i situationen. Eksemplet er meget tydeligt her, hvor at der findes skitser, at der viser jagten, hvor den driver væk, og hvor vi altså nærmest ser en situation, der er ved at forsvinde fra os. Senere hen, der vender han så hele situationen rundt, sådan så at den nu sejler ind mod os, og vi bliver inddraget på en helt anden vis. Så kunne man jo så sige, at nu er der jo så åbenbart også hjælp på vej, og det kan man jo have lov at håbe på. I den første skitse, hvor at jagten driver væk, der er det her skive faktisk allerede passeret, så det er sådan, det ligger lidt ud i det blå. Det her, det blev et af de malerier, som Carl Rasmussen, han er blevet husket allermest for, tror jeg. Det er et meget, meget stærkt drama, der udspiller sig. Og i 1893, hvor han var på Grønland for anden gang, der var han samtidig repræsenteret på verdensudstillingen i Chicago. Og han havde et grønlandsstykke med, og så havde han et billede med, som bliver kaldt noget i stil med Shipwrecked Sailors on the Sea. Og jeg er næsten sikker på, at det må være det her maleri. Jeg kan i hvert fald ikke finde andre i listen, at der kan opfylde det krav. Det er lidt tankevækkende af en mand, at der har været produktiv, meget produktiv, at han i 1893 stadigvæk repræsenteres af et maleri, som han har malet i ungdomsårene der omkring 1870. Men sådan var det i Carl Rasmussens tilfælde, måske fordi han tabte lidt inspirationen undervejs. Han slog sig ned i Marstal i 1879-80 og boede der til sin død. Han havde kone og 8 børn, så der var mange munden, at der skulle mættes. Men han var meget, meget produktiv og har malet utrolig meget. Men han fik også nogle motiver, at der på en eller anden måde gik meget ofte igen. Dels i de lokale sammenhænge, men ikke mindst i Grønlands sammenhænge. Det var på en eller anden vis som om, at hans grønlandsstykker, at der ligesom opstod 3 forskellige motiver, som blev vendt og drejet i det uendelige. Fordi det hele beroede jo på, hvad han kunne huske, fra han havde været der første gang, og så indtil han kom der i sommeren 1893. På vej hjem med Grønlands handelsskib Peru, der forsvandt han i bølgerne den 1. oktober,
Man havde lige hørt, at han havde sagt til rorgængeren der, sagde din ånd, tømmermand, det står der i Skivens journal, og så hørte man ellers ikke mere til Carl Rasmussen, og væk var han, og man søgte efter ham et stykke tid, men han fandt sig altså ikke. Det mærkelige var, at man kunne jo ikke sådan tale om selvmord, så man talte om alle mulige andre ting, at han kunne have været blevet skubbet, da han stod og malede eller et eller andet, men det er ikke rigtig sandsynligt. Han er nok sprunget selv, og det lærer egentlig til at blive bekræftet, når man ser hans breve, han sendte hjem den sommer, så jeg tror ikke, at familien har været sådan helt overrasket over, at han ikke kom hjem igen, fordi det lyser ud af breven simpelthen. Vi skal lige se på et par af hans grønlandsbilleder. Et af de motiver, som går igen og igen og igen i Carl Rasmussens grønlandsbilleder, det er Sanitsiakfjellet her i Godthåbsfjorden. Og det er sådan lidt forskellige belysninger og sådan, men motivet er stort set altid det samme, og man ser, at den her meget, meget klare belysning heroppe af fjellet, hvor man kan se den helt nyfaldende sne. Konebogen, som ikke er så tydelig på det her maleri, men findes tydeligere på andre, den er også altid med af kajakkerne. Og det er sådan et af de motiver, som man kan sige, der er meget kendelige for Carl Rasmussen. Mere specielt er det med det her, som her de indfødte danse, fangedansen. Og det blev malet færdigt i 1872, et år efter hjemkomsten fra Grønland. Og det har vist sig, at når man kigger her på fjeldryggen, så kan man altså fuldstændig afgøre, at det er oppe i nærheden af Sukkertoppen, at det motivet stammer fra, fordi man kan simpelthen tage et fotografi i dag, og så kan man kigge hen på det, og så kan man få det til at passe. Det var sådan, at hvis man kigger på skitsen af det, så kan man se, at det er en hel masse folk, der kigger ind, hvor maleren han er den, der iagttager kredsen udefra. Men når man kigger på det her, så er vi jo som beskuer også inddraget i billedet, og vi får jo en hel masse vide om grønlandsk, både klædedragt og, hvad skal man sige, et folkeligt liv, som man jo måske ikke lige tænker så meget på. Der er en her, der står og spiller violin, mens en anden en skænker brandvinen op. Den gifte konens blå hårbånd adskiller sig fra de ugiftes røde hårbånd. Hun sidder her med et barn på skødet. Og de to unge mennesker der leger den her fangedans, ja, de kaster ikke engang nogen skygge. De står sådan helt løsrevet op i luften og giver en let stemning. Herhenne, der har vi et maleri, som er ret specielt. Det er den døde, eller den omkommende fangerbæres hjem, og det er også fra Godthåbsfjorden. Det kunne vi sådan set ikke rigtig dokumentere ud fra det her maleri, men hvis man ser på skitsen, at der findes både en akvarel og en tegning af det her motiv. Hvis vi kigger på skitsen, så kan vi se i et stort landskab, at det igen er Sanitsiakfjellet, at der befinder sig lige herovre. Og så har han i den endelige version, der har han, hvad skal man sige, koncentreret motivet, så man kun lige akkurat ser, hvad der er centralt, nemlig konen, at der står og ser, at hendes døde mand bliver båret hjem. Det har selvfølgelig været på en og samme tid fuldstændig, hvad skal man sige, omstyrtende for hendes liv og for familiens. Vi kan se, at der står to børn her, en lille om bagved. Men der har også været måske hendes mor, at der har kunne være og hjælpe til i huset. Og der er også den her familie, der står nede og ser på. Og jeg tror, at de vidste jo godt, at det var en reel fare ved det liv her, at de førte. Så på den måde der er det på. Altså, det er deres verdensstyrter i grus, og på den anden side set, så kan de også forholde sig til, at det er altså faktisk et levevilkår, de har deroppe, og det er det, der kan ske. Det skulle ifølge de kloge være et af de første eksempler på dødens direkte tilstedeværelse i dansk malerkunst. Maleri, det er lavet i 1871
men han har også dateret det til 1886, så han har altså arbejdet på det i en længere periode. Men i hvert fald så ved jeg, at skitserne de blev lavet under det første Grønlands ophold i 1870-1871.